Har de nogensinde prøvet at skrælle 12 pund kartofler med en kam? Det har jeg. Jeg er nemlig enlig far med 2 børn. Det er jo så moderne at være enlig far. Men det er fandme mig besværligt. Det begyndte med, at min hustru forlod mig og tog det hele med. Undtagen 2 børn, 3 tallerkener, et billede af Stauning, et par småting og en kam. Og det er jo til at overse, når man bor i en etværelses med kammer. Men det er ikke nok, når sønnen har fødselsdag og kommer og siger, at han har inviteret 17 gæster til flæskesteg med rødkål og brunede kartofler. Heldigvis sagde han det i god tid, så jeg kiggede i kogebogen. Nå, men altså, han sagde det i god tid, så jeg kiggede i kogebogen. Og så begyndte det hele. Der stod for det første, havde jeg ikke de redskaber, jeg skulle bruge. Men man kan da gudskelov bruge tænkeren. Så altså, jeg skrællede de 12 pund kartofler med en kam. Det tager 7,5 timer. Men bagefter skal sådan nogle bæster jo koges. Det gjorde jeg i et tin-askebæger. Jeg satte de første over i onsdags. Nej, der er mere nu. Der er mere endnu. Og resten er næsten færdig. Så er der rødkål. Det er sådan set ikke så svært at lave. Men den er meget vanskelig at snitte, når man kun har en hammer. Og en neglefil og en neglesaks. Og så vil jeg gerne sige... venlig, der er mere nu. Jeg vil gerne sige i den forbindelse, at nu er en kaffekande vel ikke det mest ideelle at koge rødkål i. Men de 2 dage havde givet mig en vis rutine. Jo. Hver gang rødkålen stak op af tuden, hold nu kæft. Der er mere endnu. Så var den kogt. Og så kom jeg frisk rødkål på. Sådan en flæskesteg til 17 personer, det er jo faktisk næsten en halv gris. Skal jeg ridse den, spurgte slagteren. Nej, det vil da Gud i himlen, det er ikke skal, sagde jeg. Tror jeg vil have mad med ridser i? Jeg har ikke nogen ovn. Men jeg havde vasketur.
Så jeg læste lige så stille ned i kælderen med halve gris og kogebogen. Selvfølgelig har jeg først skiftet kartofler i tinaskebægeret og rødkål i kaffekanden. Der stod ikke noget i kogebogen om, hvorvidt sådan en steg skal finsteges eller kogesteges. Og vent lige lidt. Jeg ville jo ikke risikere, at den ikke blev mør. Så jeg kørte den på begge programmer. Der er ikke noget at græde for. Har de nogensinde set? Vent nu lige lidt. Har de nogensinde set en steg drøne rundt i en vaskemaskine? Jeg siger dem, det er syn for guder. Det kan ikke beskrives. Det skal ses. Og så tænk i den forbindelse, at sådan en stor steg kan krybe så hurtigt. Pludselig var der en grøn lampe, der lyste. Tilsæt skyllemiddel. Det stod der heller ikke noget om i kogebogen. Så jeg gjorde, hvad maskinen sagde. Man er vel et moderne menneske. Og bagefter så fik den en ordentlig tur i centrifugen, så sværen kunne blive sprød. Og så kom jeg til sovsen. Det var i og for sig meget nemt. På en måde. Det var bare andet hold skøllevand. Med mel i. Jeg indrømmer, at jeg kom lidt for meget mel i. Jeg havde besvær med at røre rundt i den med mit penalhus. Men efter jeg havde siget den igennem mine netunderbukser, så den som en helt pæn ud. Det er den reneste steg, jeg nogensinde har set. Jamen. Selv laurbærbladene var hvide. Nå, men så gik jeg i krig med de brunede kartofler. Det er i og for sig heller ikke særlig svært. Jeg gav dem højfjeldsstol. Tre minutter på hver side. De første par dage blev de skoldede. Men det gik over efterhånden. Det eneste, der irriterede mig, det var de der kartofler med øjne. Ja, som jeg måtte give beskyttelsesbriller på. Til sidst åbnede jeg en dåse røde piller med mine blyantspidser. Og så var maden færdig. Men tror I, der var nogen, der ville have den? 0. Børn er kræsen. Det kan godt være, det er moderne at være enlig far. Men det er fandme besværligt.